Fortsat, der har jeg Kamma Gundgaard Skov fra Roklubben Viking. Kamma, vi har snakket Aquazumba, Zumba i det hele taget, Roklubben Viking. Ja. Aquazumba kommer man for alvor i gang. Er det fra hele Faxe Kommune, at de kommer for at være med i Faxe? Ja, det er det. Det er rigtig dejligt, at folk også vil køre fra Dalby og Haslev. Der er et stort opland til det her Aquazumba. Og det er tit nogen, der lige tager en ven med, og så følges de ad, og så har de en hyggelig aften sammen. Det er vel også noget, der inspirerer dig som instruktør? Ja, det er det, ja. Og det er det gode ved svømmeafdelingen Viking, det er, at vi kan tilbyde andre hold imens. Så der er nogen, der tager deres børn med, og de svømmer imens. Og der er nogle gode hjælpetrænere og instruktører, der tager sig af dem, og har det sjovt med dem, mens mor eller far kan være med til at danse Aquazumba. Så vel i det hele taget, Zumba er vel noget, der er kommet ind for at gavne hele, kan man sige, sportslivet i Danmark? Det synes jeg, fordi det er en sportsform, som man gerne vil afsted til. Man kan næsten ikke undvære det, når man først er kommet i gang, fordi man bliver så glad. Det bliver nemmere at sige pyt til små problemer, fordi man får et eller andet overskud af det. Det er ikke kun fysisk, man kan se det, men man kan også mærke det på energien, synes jeg, og humøret. Og det er fuld fart på, når du går i gang med sådan en time her? Der er rigtig fuld fart på. Især fordi, at Aquazumba-holdet, det er en halv time i vand, og man siger, at en halv time i vand giver det samme som en time på land. Og man siger, at Zumba på land skal tages ned til halv hastighed i vand, for at man kan nå at følge med, og for at det føles rart. Der er fuld fart på den halve time, synes jeg, der skal være, fordi at folk skal føle, de får noget ud af det. Det skal være en fest med gang i, især hvis folk de kommer helt fra Haslev, så skal de føle, at de virkelig får noget ud af den halve time. Den her fest, den starter i september. Hvor lang tid er sæsonen? Den er 8 måneder. Så vi har april med. Og det stammer lidt tilbage fra roernes tid, at vi stopper lidt før de andre svømmeklubber. Og det er fordi, at så skal roerne ud og ro og nyde det gode vejr. Og vi kan også mærke, at andre falder fra, fordi så begynder haverne at spire, og solen kommer jo frem, og så har folk ikke lyst til at være i en svømmehal mere. Så det er 8 måneder, vi har. Så det starter her i september for alvor, så kan man komme til at høre blandt andet de her 3 numre, som vi har spillet her i udsendelsen. Det er rigtigt. Det er de 3 første numre, jeg starter op med. Jeg har 6 numre i alt, jeg starter op med. Og så i løbet af sæsonen, så vil jeg skifte et nummer ud her og der. Og det vil jeg gøre alt efter, hvad deltagerne synes. Jeg vil spørge til, hvilket nummer vil I helst være fri for, og hvilket nummer vil I helst beholde. Så folk er med til at bestemme, hvad de synes, der er godt. Nu kan man jo sige, at de her toner, vi har spillet her i radioen, ja, vi må jo sige, det er jo nok ikke det musik, vi i dagligdagen spiller, for eksempel her på radiostationen. Altså, det er jo egentlig på en måde synd. Jeg synes også, det er rigtig synd, og jeg kan heller ikke helt forstå det. Jeg tror, at der er rigtig mange, der gerne vil høre mere latinamerikansk musik i radioen, og så vil der være rigtig mange flere folk rundt omkring på arbejdspladserne, som måske begynder at danse lidt, fordi de ikke kan stå stille, fordi nu kan de lige huske den der Zumba-melodi fra træningen. Så man må faktisk håbe, når der er nogen, der holder en fest, at de får puttet nogle af de her rytmer ind. Det er jo også til at danse til. Det er det. Det kunne være rigtig godt. Ja. Men nogle andre omstændigheder. Aquazumba i Roklubben Viking. Hvornår starter det? Det starter tirsdag 6. september, og vi har 2 hold. Vi har et kl. 17.20 og en halv time frem, og vi har et 19.05 og en halv time frem. Det 19.05, det er fyldt op. Det er 17.20, der er pladser, og jeg synes, man skulle skynde sig og tilmelde sig de 10 pladser, der er tilbage. Enten en sms på min mobil, 29 60 85 26, eller gå ind og kigge lidt på Roklubbens hjemmeside. Vi har en rigtig god hjemmeside, hvor der står alle mulige ting om, hvad vi laver, og der er også en, der hedder svømning. Klik ind på den, og det er på hjemmesiden www.roklubben-viking.dk. Så I venter jer meget af det her? Ja, det gør vi. Der bliver lidt andet musik i svømmehallen, end vi plejer om tirsdagen, når der er Aquazumba.
Men vi er vant til musik i forvejen. Vi har musik, når der er vandgymnastik, og vi har også tit musik, når der er legedag. Der har været gang i nogle MGP-numre og så videre, fordi musik det hjælper også på børn, når de skal have det sjovt i vandet. Mm. Men som du indledningsvis sagde, det er en fest hver tirsdag? Det er det. Det bliver poolparty. Okay. Og prøvetimen, det var altså den 3. september? Der er prøvetime 3. september, og det er desværre fyldt op. 50 mennesker kommer i vandet, men I er velkommen til at kigge og sætte jer på trappen og rokke med. Men I er også meget velkommen til at spørge mig, om I kan prøve på et af holdene, om jeg synes, der er plads. Og jeg siger også til folk, der har meldt sig til, prøv det af og se, om I kan lide det. Regningen kommer først 1.10. Så selvfølgelig skal I lige se, om det er jer. Så man kan sige, det er også en slags prøveteam. Men i generelt Zumba-dealen, den har jo holdt ved folk. De elsker at gå til Zumba. Så hvor skulle de ikke også elske at komme ned og være med i Aquazumba? Det tror jeg også. Det er meget blandet hold. Der er nogen, der kommer fra Zumba-siden, og der er nogen, der kommer fra svømmesiden, og der er nogen, der ikke har prøvet nogen af delene rigtigt. Så det bliver et meget blandet hold, som skal favne vidt, og det kommer det også til. Ligesom Roklubben Viking svømmeafdeling har vi altid favnet vidt. Der altid skulle være plads til alle typer, der skulle have lov at komme ned og svømme, om de kunne lide vand eller ej. Så folk har været velkomne, og så har vi gjort vores bedste. Og hvis der så er nogen, der har nogle ekstra spørgsmål, så er det bare om at sende dig en sms eller et eller andet, så de kan spørge dig ind til, hvad der går løs i september måned. Det er folk meget velkommen til, ja. Der er lagt op til en fest. Det er der. Faktisk svømmemænd. Det er der, og vi glæder os. Ja. Kamma, du skal have mange tak, fordi du kom forbi Radio Østjylland og fortalte meget mere om det. Jeg tror nok, der er nogen, der er blevet lidt mere klogere på, hvad Aquazumba er. Jeg tror, der er nogen, der lige har tænkt, gud, hvad er det egentlig for noget? Ja, det er for alle. Jeg synes, alle skal prøve at give det en chance. Det kunne være, at det lige var den sportsgren, der fangede, modsat andre sportsgrene, som måske har haft svært ved at fange og holde gejsten. Og tak, Jan, fordi jeg måtte kigge forbi. Det er jeg rigtig glad for. Det var så lidt. Og man kan sige, at i øjeblikket, der er det altså, det er pigerne, der er i overtal i den her Zumba-sport. Ja, det er det. Og vi vil gerne have drengene med, fordi vi vil godt have dem med til poolparty. Okay, helt sikkert. Kamma, du skal have tak, fordi du kom, og held og lykke med det her, når det hele det starter. Og som nævnt, så kan man altså høre meget mere om det også på vores hjemmeside. Der kommer også lidt mere omkring det her. Held og lykke med det, Kamma, når I går løs med Aquazumba i Roklubben Viking. Tak skal du have, Jan.